Var der nogle af de andre musikers versioner af dine numre, som overraskede dig? Altså, der var rigtig mange, som fornøjede mig. Det må jeg sige, at Johnson for eksempel, han er fantastisk. Han er simpelthen den også. Og Napier er jo simpelthen så stort et talent. Altså, hun overraskede mig rigtig meget. Men alles versioner var fantastiske. Og det synes jeg, det har været igennem hele programmet. Ikke kun på min dag, men på igennem hele programmet. Folk er fantastisk stort. Vi var dernede i 10 dage. Hvordan var det sådan udenfor, når kameraet var slukket? Hyggede jer? Var der nogle sjove oplevelser? Kameraerne var aldrig slukket. Vi gik i seng, stod op, så var der kamera på. Så skulle det spises frokost. Kamera på. Før og efter. Så var der en lille bitte pause, hvis man ikke skulle synge om aftenen. Hvis man skulle det, så øvede man det også. Kameraerne var på konstant fra morgen til man gik i seng. Vi havde en enkelt aften, hvor vi var et par stykker, der fik lidt ud. Og fik helt lidt ud også. Ja, og det var skidt, men der var faktisk ikke skidt til det. Alle var træt. Det var noget af det. Husk, jeg mødte Sys Vinger, som nu havde været afsted. Og hun sagde, fedt at lave, ikke? Men okay, for det er hårdt. Og det var det altså, det må jeg sige. En sjov.